Så går vi lige her på stien fra fyrtårnet ud mod naturreservatet. Her er nærmest som på en anden planet. Det er lige hernede ved de her 2 bænke, hvor en del af skriveværkstedet vil foregå, og også morgenqigong hernede på græsset med udsigten ud over det mest guddommelige landskab, som I nok kan se.